Hej og velkommen til Betrænighederne. Mit navn er sådan der Oliver, eller bare Ollefar, som jeg hedder i Fortnite. I dag blev den nye finanslov forhandlet på pladsen der, og der er afsat et større beløb til e-sport. Hvilket sådan der bringer mig til dagens topnyhed, fordi der er store problemer med fucking cheaters på gaming-scenen i øjeblikket. I går der blev jeg lollet ud af chatten af nogle små mongolbørn, der blev ved med at campe og cheat for fuck's sake. Og jeg bliver bare så pissesur, når jeg går på YouTube for at koble lidt af, og så kan jeg bare se de forbulede noobs og livestreamede det hele og uploadet under titlen LOL 360 no-scope lige narrøv. For det var fucking ikke 360 no-scope, det kan alle jo se. Du bruger scope, og du camper din bitch, mand. Jeg håber kraftedeme med alle dine skins bliver hacket, din bums. Kravl tilbage op i jeres mor, lad være med at snyde computerspil. Så nu skal vi over til vejret. Fuck!